kammerater! Vores frihed til at gå på arbejde er blevet taget fra os under dække af en farlig virus. Hvorfor var det ikke kun de udsatte, der skulle blive hjemme? Hvorfor skulle de raske ikke gå på arbejde og holde samfundet i gang? De raske kunne passe på det samfund, de udsatte havde brug for. Nu er der masse arbejdsløshed, firmaer går konkurs, og vi bliver tvunget ned i løn, og usikkerheden breder sig. Vi vil have et bedre samfund, hvor vi igen har vores frihed. Friheden til at gå på arbejde. Influenza har bragt os i en undtagelsestilstand, hvor vi er blevet forbudt at gå på arbejde. Det er en krænkelse af artikel 23 i Menneskerettighedskonventionen. Et enigt folketing har besluttet, at udvalgte fag skal holdes hjemme. For nogle fag betyder det, at de slet ikke kan arbejde. De har mistet retten til at arbejde. Andre fag, såsom supermarked, er tvunget til kontakt med kunder med ineffektive værnemidler. Det er en usammenhængende instruks, regeringen har udstukket. Hvad må prisen være for en undtagelsestilstand? Hvad må det koste samfundet i penge og vores frihed? Hvad skal gevinsten være for at tage borgernes frihed at gå på arbejde og som kunde frekventere serviceyder? Et enligt folketing har bragt os i denne situation, og vi vil ikke glemme det ved næste folketingsvalg. Vi finder os ikke i det. Folketingsvalg nu. God 1. maj. Yeah!